featuring like... Ja, ham der mand, han sælger sådan nogle svisker ude på sådan en marked, altså. Står der også, Jesu Kristi svisker. Og se, it's the priest. Yeah. Hvad laver du? Med en stor hær og indsluttet rige by, som nu var de kristnes sidste tilholdssted i det hellige land. Posen fuld af mel. Du skulle for helvede bare sove, og det kunne ikke finde. Så skal du putte låg på, søde ven. Nej. Du kan ikke komme op og koge, uden du har... Smager det godt? Spørg lige Det smager ikke dårligt. Skulle lige brække dig. Den der eftersmag, det var sådan sur.